Hej, det er Clara Buan fra 1.D, og det her det er min billedanalyse. Og jeg har valgt at vælge 2 familieportrætter. Jeg vil gerne lave en grundig formanalyse af P.S. Krøyers Det Hirschsprungske familiebillede fra 1881. Og så vil jeg gerne lave en sammenlignende betydningsanalyse af Niels Strøbæks familieportræt her fra 1970. Og jeg vil gerne starte med formanalysen af Det Hirschsprungske familiebillede. Og til det vil jeg gerne starte med at fortælle lidt om kompositionen. Og det har jeg allerede forberedt her. Jeg har tegnet op en masse linjer. Billedet det er statisk. Det vil sige, det er ikke så... nej, det er ikke dynamisk. Det er stillestående. Og det er så på den måde, at det er et lukket billede. Og grunden til det er sådan, det er blandt andet, fordi der er brugt så mange ellipseformer i på det her billede. Blandt andet det lille bord her fra altanen, balkonen de sidder på, er også en del af en ellipse. Mændene er en ellipse, det er en cirkel her med de 2 kvinder. I alt er med bordet og alle figurerne bliver den også en ellipse, og det gør så som sagt, at det bliver meget stillestående og meget roligt. Kvinderne og mændene er delt op af en usynlig linje her, det vil sige planterne og bordet. De hviler så begge 2 op af hver sin planke, hver sin linje, lodret linje. Her den mere synlige dør, og mændene deler sig som vand, ligesom som vandet der deler sig her. De hviler sig begge 2 op af den her linje. Moderen kigger ned på sin datter, og datteren som den eneste kigger ud og lukker på den måde op for billedet for den der kigger. Hun inviterer seeren ind i det her lille familieliv. Rummet det er naturligt, altså de er jo opstillet, og Krøyer han har malet billeder, eller han har siddet med komposition og malet enormt mange skitser af det. Men udover det, så er det jo naturligt, de har sat op. Bortset fra den måde, de er sat op, men det er ellers naturligt. Og det er dybt, der er perspektiv i billedet. Og altså forgrund og mellemgrunden, det er sådan, det går ud i en, det er hele det her stykke med mennesker og balkon, hvis man vil det. Man kan måske argumentere for, at den yngste søn og den yngste datter, de er lidt mere i forgrund end de andre, men de er ud i en. Og så er baggrunden, det er alt her efter huset. Træerne, det er jo langt væk. Det er baggrunden. Og det danner så en dybde i billedet, en meget naturlig en. Og man ser det fra et normalt perspektiv, det, som hvis du også stod, var en del af balkonen, du stod her, og så inviterer pigen der sådan hen, kom og sæt dig sammen med os. Vi kan lige gå over til et andet billede, jeg har her, hvor der ikke er alle de gule streger. Og fladerne, de er forholdsvis klart defineret. Altså, de er bevaret, du kan se, det er jo som, du kan ikke forestille, hvad for et slags tøj det er, men du kan se, det er tøjstof, det her, det er træer, det er planter, det her, det er mursten. På den måde kan du se teksturen. Og det er jo forholdsvis tydeligt, hvad det forestiller, men det er jo sløret, det minder lidt om, man kan forestille sig et gammelt familieportræt. Selvfølgelig vil det ikke have så stærke farver, som for eksempel den her røde. Men alligevel, det er lidt grynet billede. Ja, grynet. Men bortset fra det, så er det meget klart, hvad det forestiller. Og de her former, de er ensartede. De har alle sammen, altså selvom det er forskellige teksturer, så er de alle sammen grynet på samme måde. De er alle sammen lavet på samme måde. Der er ikke nogen, der skiller sig ud med hinanden tekstur. Eller ikke tekstur, undskyld, det var det. Men selve, alle formerne, de har sådan ensartet præg. På trods af, at de jo selvfølgelig er forskellige. Linjerne i billedet, det er jo blandt andet den her, de hviler sig op af, og den usynlige her. Og de bliver så brugt som at gøre det hele lidt mere stille, lidt mere roligt. Det medvirker også til, at billedet er statisk.
Så er der den anden linje, som man heller ikke kan se, med den her planke af planter, som skiller mændene fra kvinderne. Og det medvirker også så til hele det med betydningsanalysen, med hvad det betyder, at kvinderne sidder der, og mændene står der. Samtidig så har vi den meget bløde del af en ellipseform her, som de læner sig op af, og selvfølgelig her, det nederste af det, og bordet. Men det er jo ikke en linje. Men her er der, kan man se, det bliver jo en slags linje, og det gør det hele meget blødt og meget afslappet. Det er ikke så hårdt billede. Lyset er naturligt, det rammer for eksempel sønnen her, rammer ham her, moren og datteren her. Umiddelbart vil det være en bestemt lyskilde fra, at det kom fra solen. Det er det naturlige lys, der rammer dem. Men lyskilden, den er usynlig. Lyset, det har ikke nogen speciel farve. Det kunne være lidt gulligt. Det er et forholdsvis varmt lys. Det er ikke trist. Og skyggerne på billedet, det er her. Det er både egen skygge og slagskygge. For eksempel så har drengene, de har egen skygge på deres tøj, og her hun har. Og det er jo så også det, der gør, at billedet er forholdsvis tydeligt. Formerne er tydelige, de har tekstur og egen skygge. Uden egen skygge vil billedet blive meget anderledes. Og den er slagskygge, for eksempel, de lægger slagskygge på gulvet, de sidder på. Og skyggen, den er forholdsvis blød, det går ud i et. Det er ikke noget, du tænker over, at der er en skygge, før du selvfølgelig. Du ved jo, der er en skygge. Du tager det som naturligt, der er en skygge, og så derfor tænker du ikke så meget over det. Og sammen med det her lidt grynede skær, det hele har, så bliver det som et meget afslappet billede. Det skærer dig ikke i øjnene at kigge på det. Det er meget behageligt at se på. Og det er jo så, at det passer meget godt sammen med, at billedet også er statisk. Der er meget sort i billedet. Drengene har sort på, moren har sort på med lidt hvid. Og det viser også det der med, det er jo ikke fest og farve, det er jo sådan hverdag. Det er jo ikke så underligt at have sort på. Men det er jo sådan hverdag, og selvom de har meget, meget pænt tøj på, og det kan man jo så også se, at de har de her. Så det er jo ikke, og det er jo heller ikke den periode, hvor det er fest og farver. Datteren har, fordi hun er en pige. Hun er stadig en forholdsvis lille pige, så hun har en masse farver. Drengene, de er forholdsvis voksne, seriøse, men de er stadig sønnerne. De har sort på. Moderen har pænt sort kjole, blonder. Og han har det her brune outfit på. Og så er der det grønne her med planterne. Der er en meget skarp rød her, komplementær farve her, og blå og lidt gul. Den blå er ikke så stærk, men kan man se her i blomsterne, liver det hele lidt op. Man lægger faktisk ret meget mærke til dem. Det lægger så også op af det der med, at det her faktisk er et ret vigtigt område, fordi det adskiller mændene fra damerne. Så er der også en lidt skarp blå her med hendes garn. Og pigen har jo også en forholdsvis klar rød og gul kjole på. Ikke som i sammenligning med den her, men hvis man ser på resten af billedet, så er den jo meget klar. Det er også en rimelig skarp gul limegrøn her. Orange gul helt herude i baggrunden. Der er både de mørke sider, men så er der også det lyse, deres hud, hvide. Og selvom de har så meget mørkt tøj på, så er det et ret lyst billede. Ja. Og så vil jeg gerne gå videre til betydningsanalysen her. Og så først lave en hurtig betydningsanalyse af det her billede, og så Strøbæks billede, og så vil jeg gerne sammenligne dem, men det kommer til at være lidt ud i et. Ja. Altså det her billede, det her ser du meget med, at for eksempel moderen, hun sidder og strikker her med sit garn, og det samme gør datteren. De er altså, lad os lige kredse lidt op, de her to, de er altså den huslige del, de er kvinderne i hjemmet, de er også dem, der sidder tættest på døren, de er sådan en del af hjemmet, de hører til i hjemmet. Det er ikke på en negativ måde, men det er den huslige del. Hun ser jo glad nok ud, de er jo glade, men det er den huslige del. Mændene, de er på den anden side, de er længst ud på balkonen, væk fra hjemmet, og de er
De er langt væk, også både kulturelt og sådan, med deres tilstedeværelse. Blandt andet de 2 yngste drenge, de kigger endda ud af billedet, endnu længere væk end bare fra hjemmet. Og faren, han kigger ned i en skitsebog sammen med sin næstældste søn. Og den ældste søn, han er han er på sin vis endnu længere væk, for han sidder og læser avis. Så de er langt væk, både kulturelt og åndeligt, og de er ikke tilstedeværende. Og kvinderne, de sidder så herhjemme og foretager sig sådan nogle huslige sysler. Og det viser jo så det her med, den her, hvordan skal man sige det, det viser sådan den borgerlige familie, sådan kulturer og normer. Det er sådan idealfamilien, de har prøvet at vise her, og som de har prøvet at stille sig op som. Og det kan man også se her med mændene og kvinderne, og hvordan det fungerer, de ser alle sammen glade ud. Det er ikke en ny ting på den her tid at gøre, det er en sådan mode, der har været, det er så ikke en mode, men det er sådan noget, der har været siden 1700-tallet, at portrættere familie, eller sådan en idealfamilie, når man har lavet sit portræt, når man får lavet et familieportræt. Og det er jo samme ses jo så her. Det er simpelthen sådan idealforestillingen om den borgerlige familie, de har vist. Den afspejler. På samme måde så er Strøbæks familie, kalder den Strøbæk-familien. Her sidder moderen længst væk fra døren. De sidder tættest på døren, mændene. Det er ikke helt på samme måde. Den her, det er jo så også fra 1970. Så det er jo ikke, at hun sidder i hjemmet. De sidder uden for hjemmet. Men de sidder stadigvæk tættere på døren, hvis man skal lægge noget i det. Moderen, hun kigger jo hen på faren, der kigger ned i bogen. Og så er der den her ret sjove med, at den ene søn, han kigger her, går ud fra det den yngste søn. Den ældste søn kigger på den yngste søn. Den yngste søn, den her søn i hvert fald, kigger på den dukke, som den anden søn har i hånden. Så de er jo ikke en fuldendt trehand, men der er den her med, at de kigger på hinanden, og det er ret sødt på en eller anden måde. Det kan jeg meget godt lide, at de har den her kontakt med hinanden. Og ingen af dem rent faktisk kigger på hinanden, de kigger alle sammen på hver deres ting. Hverken mor eller far lægger mærke til de her sønner, der kigger, fordi de også er i gang med at se på deres egen ting. Og moren, hun sidder så her med de her blomster, der var også blomster, som man kan se her på det andet billede. Og så sidder mændene her de sidder med en bog, de sidder med nogle kort. Det her, det er et brev, der er gamle cigaretter, der er lidt legetøj. Det er sådan, og han har hånden på sønnens skulder. Det er sådan mad, og der er en dukkebamse. Det er sådan mad. De er meget kulturelle, og sådan, de er gang i mange ting. Der sker mad på det her billede. Og sådan, det er meget kulturelt, hvad de laver. Der er meget med læren og viden om, og hvad de nu foretager sig. Og også det med, at faren han sådan vejleder sin søn, han guider sin søn ved at sidde der og vise ham det, og holde om ham og forklare ham ting. Og moren, hun sidder så lidt for sig selv, og selvom at de sidder ved siden af hinanden, så er hun sådan væk fra dem. Det er som, der er en skillevæg her, der grænser hende. Så at hun kunne sikkert sidde i rummet herinde og beundre eller betragte dem, fordi hun er ikke rigtig med i, hvad de foretager sig. Det man så kan gå ind og sige, det er, at på den her tid, så Strøbæk, han var den første kunstner herhjemme, moderne kunstner, der begyndte at tegne portrætter igen. Hans første portræt var fra 66, det var et selvportræt, han lavede. Og det her, det er så fra 70, så vidt jeg husker. Og selv der, så er han sådan lidt med det der med, det er lidt som, han er lidt ikke nervøs, men har lidt der med, når han tegner, og man tegner for realistisk. Så derfor så er det lidt syret indtil omkring 80'erne. Der er lidt urealisme over det. Men det er mere stort, det er mere banebrydende, det er mere underligt. Det betyder mere specielt på den tid, at han går ud og laver familieportrætter, end den hirschsprungske familie Krøyer har lavet, som alt andet har været mode i 200 år, når han kommer og laver det her billede. Og det kan man sige, det er sådan den store forskel mellem de to billeder. Ja. Og det er jo også, selvom de har pænt tøj på, så er det jo også, det er jo ikke helt så opstillet som det andet. Ja. Jo, det er. Undskyld. Nu vrøvler jeg. Det var det. Ja.